Hey folkens, hvad så der? Lad os med den her. I dag, der skal jeg vise min Stepmania skills. Fordi jeg vil udgive mig for at være Danmarks bedste Stepmania spiller. Eftersom jeg kan møde andre som værd, der kan slå mig. Og det betyder, at hvis det er, at du mener, at du kan gøre eller hvad hedder, den her bane her bedre end mig, så får du sit den. Det synes jeg faktisk, det er meget simpelt. Så jeg tænker mig at spille på C600 og på og så sætter jeg også lige, hvad hedder det, op på så. Lad os se, hvad det er, der kommer til at ske. Boom! Sådan der. Så, som der I kan se, så havde jeg 453 Marvelous, 104 Perfect, 12 Great, 0 Good, 0 Almost og 0 Missed. Og det betyder, at jeg ramte alle sammen. Så det betyder, at hvis der er nogen derude, som der mener, at de kan gøre det bedre end mig, og snup Danmarks titlen, eller hvad I vil kalde det her i Stepmania, så for guds skyld prøv da. Nu er det ikke for at blære mig, men jeg kunne faktisk godt have gjort det hurtigere, men problemet ligger lidt i de andre sange, som jeg har til Stepmania, dem er der copyright på, så jeg kan ikke bare lægge videoen med det. Og der er så til gengæld har, hvad hedder det, en skriftlig tilladelse fra selve kunstneren af den her sang her, Keep On Rocking, til at lave en video. Men ja, det her er dog så en lille, bitte, smuk video. Jeg håber, I kunne lide det. Det kunne jeg i hvert fald. Eller noget. Anyway, pop-up, folks.